Hvis du er A-typen, der går tidligt i seng og er frisk ved solopgang, så tjener du 7% mere end os B-mennesker, der må kæmpe for at få sparket dynen af om morgenen. Det viser en undersøgelse fra Rockwool-fonden, der udkommer i morgen. Og her kan man også læse, at kvinder i snit sover 13 minutter mere i døgnet end mænd. Og så er danske forældre dem, der får mindst søvn af alle forældre i Europa. Vi skal nu tale om noget intimt. Det er meget privat. Det foregår om natten, som regel alene, men det kan også være under let berøring af en anden. Hvordan har du det om natten, når du ligger der og roer rundt så? Jeg er blevet ret vant til det, så jeg ligger bare og hører en lydbog eller hører musik eller noget i den retning. Nattesøvn er ekstremt vigtig. Jamen, hvis jeg holder den vågen, så vil den dø i løbet af en uges tid. Rockwool-fonden har lavet den første undersøgelse nogensinde, der sætter danskernes søvn i forhold til arbejde, indkomst og ægteskab. Det er der kommet nogle interessante resultater ud af. Hvis vi har morgenmennesker i forhold til ikke morgenmennesker, A i forhold til B, hvis vi kalder dem sådan, at så tjener A væsentligt mere end B. Omkring 7% er det tal, jeg er kommet frem til. Der er også noget, der tyder på, at kærestefolk gør klogt i at synkronisere, ikke ugerne, men søvnen. Hvis både manden og konen er A-mennesker, altså morgenmennesker, eller aftenmennesker begge to, har de så et længere forhold bag sig, end hvis de ikke har det samme søvnmønster. Og det kan jeg se, det har de simpelthen. Søvn er livsvigtig. Vi bruger en tredjedel af vores liv på den, eller burde. Der er samtidig ikke så godt om natten. Hvad kunne det skyldes? Det kan skyldes spekulationer, eller hvis man, der er sygdomstilfælde i familien, eller altså ting, der sådan bekymrer en. Betyder det meget for dig, hvordan du sover? Ja, det tror jeg. Og det tror jeg også andre synes. Jeg kan godt være morgensur, vil jeg sige. Det er klart, at hvis det begynder at være tredje, fjerde nat i træk, så bliver det lidt hårdt. Snurrer den lidt langsommere oveni så? Ja, det gør det jo nok, selvom jeg ikke vil indrømme det, men det. Forskeren her ville ønske, at han kendte søvnens mysterium. Der er nogle biokemiske mekanismer, der restitueres, som en afslapning ikke kan gøre. Du siger noget, vil det sige, at I ikke ved det? Det er et mysterium. Ja. Jamen det er faktisk sådan, at vi har endnu ikke med sikkerhed kunne vise, hvad nøjagtigt er det, der restitueres under søvn. Man har visse indicier, men vi må faktisk sige, at der er vi stadigvæk blanke. Kvinder sover 13 minutter mere end mænd. Single mænd sover 16 minutter mere end dem, der er i fast forhold. Og her er en masse mennesker, der bare glæder sig til at komme hjem og smække skankerne op, men det er en anden historie. Og hvis du hører til dem, der har svært ved at sove om natten, så er der gode råd at hente på vores hjemmeside. Der vil fx nok være nogen, der vil være glade for at høre, at seksuel aktivitet har en beroligende virkning, der fremmer søvnen. Men du kan også få andre gode råd mod søvnløshed på nyhederne tv2.dk.